Jamen, vi skal holde Jyllandsstævne. Og det er simpelthen vores tur til at have arrangementet. Og det er jo et stævne, hvor vi laver, ser film, der er lavet af de andre klubber også. Og så dyster vi mod hinanden, og så har vi en vandrepokal til vinderen, som så får navnet graveret på. Og hvor mange film er der tilsluttet til i dag? I dag er der tilsluttet 17. Det er lidt, sådan lidt i underkant. Vi har regnet helst med omkring 20, for det er jo pas til arrangementet. Men det går strygende, fordi vi har faktisk haft lejlighed til at snakke rigtig meget med hinanden. Og det er jo en del af det, vi kalder samværet med andre. Jyllandsstævnen, hvordan er Jyllandsstævnen kommet til? Jamen det kom jo til, fordi at vi i Malfindagen var der Jyllandsstævne, som hver år var beafholdt i Kolding. Og så der dystede vi jo ned, og så de film, der, de kom så til midler til Danmarksmesterskabet. Men da videoen den kom, der knev det så lidt, og så lukkede det faktisk ned, og Kolding lukkede også. Og så i år 2000, der havde Aarhus Videoklub, eller film og video, tror jeg den hed dengang, der var det her lige bestemt, eller snakket om det kunne være sjovt at prøve at genopleve det. Og det prøvede vi så ude af Tagesen, der var derude, han er den rette vært til at stå og begynde og fortælle om det, og vi lavede så film og var derude, og vi havde en pragtfuld dag derude med andre klubber, og det var rigtig sjovt. Og så har vi så fortsat det, og så er det gået på omgang. Og vi har 5 klubber, der kan afholde stævne. Der er nogle små klubber, der ikke kan afholde stævne, fordi det er et stort arrangement. Men vi har 5 klubber, og vi skiftede så til at afholde stævnet, og det kører så nogenlunde efter faste regler, og filmene, som der kommer ind, de bliver bedømt ude. Det vil sige, at vi har ingen indflydelse på det. Vi skal kun finde dommerne. Vi skal til tredje præmie og dommerkommentarerne. Der står her, sjov og kreativ idé, smuk, udført rent teknisk med eminent chroma keying. Måske lidt langsom i optrækken, men ellers fine skuespillerpræstationer. Høj standard. Titlen går altså for tredje præmie til titlen Lækken. Ja, hallo. Hej Jesper. Det er Harald. Du og jeg har fået et problem. Ja, jeg har fået en plet på min fladskærm. Er ikke nok med det, men det sætter indvendigt. Og ja. Jeg kan bare ikke tørre den af. Jamen, jeg kommer, Harald. Det er godt. Vi ses. Hej Jesper. Hej. Godt, du kunne komme. Jamen, velkommen. Nu må vi se på det der, altså. Ja. Det lyder meget mærkeligt. Nu skal du bare se. Ja. Det er noget mærkeligt noget. Ja, det lyder mærkeligt. Ja. Lad os lige kigge på det. Nu skal du se her. Prøv at se der.
Ja, det kan jeg godt se. Det må blive gjort noget ved. Og jeg har prøvet at viske, men det sætter ind bagved. Okay. Hvordan er det at være med i klatten? Det var vildt sjovt at være med til, at vi prøvede alt muligt forskelligt. Masse green screen arbejde og sådan noget. Det er vildt sjovt at lege på den måde. Vi satte jo kæmpe green screen op, og jeg lå og svømmede rundt på en grøn kasse. Og sammen kobling af det, og så reelt film, hvis man kan sige det sådan. Det var meget sjovt. Sidde ude i havedammen og sidde og fiske i regnvejr. Det gav en god effekt, synes jeg. Vi skulle måske have klippet lidt tættere på nogle af tingene, men altså, det er en smagssag. Hvornår holder det, hvornår holder det ikke? Dengang, at de henvendte sig til mig og spurgte, om jeg var med, der tøvede ikke et øjeblik og sagde ja, fordi at det var altid sjovt at være med i sådan en type leg. Det er jo noget af det, som vi prioriterer højt i klubben, at vi skal have det sjovt sammen. Og det er selvfølgelig også noget af det, vi gerne vil have nye medlemmer ind og komme ind og give den gas på alle mulige planer. Altså.